ikke kan sommer. Ligeglad. Vægten siger tunger. Helt glad. Hal under tunger. Ligeglad. Jeg er ikke perfekt, men jeg er ligeglad. Livet bliver lettere for dig, hvis du tager dig sammen og lytter til mig. Lærm siger dummer. Ligeglad. Jeg tager dem på mig. Helt hej, klassen. Der kom min rockhul! I dag der kom jeg ned til timerummet, og så var min rockhul forsvundet. Jo! Mød i timerummet om 2 minutter. Jo, mød i timerummet om 2 minutter! Prøv at hør. Min rockhul den forsvandt her fra hus 1 i går. Jeg blev nødt til at finde ud af, hvem er der har taget den. That's absolutely horrendous. Det er i hvert fald ikke Malene. Ja. Hej. Hej. Hvad, er vi okay herinde, eller? Fred, Katja, sæt jer. Hvad lavede I to i går efter kl. 12? Jamen, altså, vi havde... De dejlige 9. klasser i fransk. Ja. Så var... Bonjour. Hej, Pia. Jeg husker, der var noget med en herovre, der havde en håndcreme. Jeg har faktisk en. Ja, hvor dejligt. Det er simpelthen så tørre hænder. Det... Ej, det er så irriterende. Det, tusind tak. Den ser god ud. Ej, den lufter godt. Den må jeg... Den, det kunne være, at skulle kigge på den. Tak, Pia. Arbejder bare videre. Hallo. Nå, har I alle sammen fået lavet side 38 og 39 i vores lille franskhæfte til i dag? Nå, har alle fået lavet, var det... Side 37? Nej, 36. Har I fået lavet det, vi skulle lave til den her gang? Det går nok, så tænker jeg bare, at vi tager den her op på tavlen. Nej, okay. Jamen, skal vi så ikke bare gennemgå det sammen? Jo, det gør vi. Hvad, Frederik? Tænker du at give nogle sider for lektier? Nej, vi er simpelthen så hurtige herinde. Vi er allerede færdige. Nå, ja. Måske er mine elever bare lidt mere grundige. Gør sig faktisk sådan umage med deres ting. Vi skal jo også blive færdige på et tidspunkt, ikke? Med det, vi laver. Ja, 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 ja. Men måske, hvis man faktisk gør det rigtigt. Så jamen, det har vi skam gjort. Ja, ja, okay. Jeg synes simpelthen bare, at Frederikke, hun er alt for meget. Altså, hvis hun bliver ved sådan der, så gider jeg bare ikke købe Emery's kaffe til hende længere. Så kan hun bare nøjes med filterkaffen fra hus 3. Ja. Okay. Ja, farvel. Hej. Hej, hej. Katja er jo en grown bitch. Altså, jeg ved simpelthen ikke, hun tror, hun owner det hele altid. Ja, der er simpelthen noget galt. Det fungerer slet ikke. Jeg gider faktisk slet ikke være lærer med hende mere. Ja, det ved jeg så ikke lige, hvad jeg skal sige til. Hvad siger du, Morten? Ane, er det her ikke lidt åndssvagt? Hvor var du så henne, Sibas? Nå, unger. I dag skal vi lave noget nyt, så det er ikke bare mig, der står og taler hele tiden. Vil det ikke godt, Pouls? Jo. Bønderlykke! Væk med telefonen. Ja, undskyld. Så, i dag er det om Adam og Eva. De var jo nogle meget unge og personer, som var lavet af Gud. Er der nogen, der ved hvorfor? Er der nogen, der har nogen idé? Nej, okay. Det er godt forståeligt. Så det var meget simpelt, der var den her spiseæble. Det starter jo med, at det var så meget indlægget, som sagde, prøv lige at spise æble. Så er vi færdige for den her gang. I skal læse i 20 links, jeg har sat ind på jeres uddannelse. Farvel. Ja, det var det, jeg lavede. Jamen, det giver faktisk ikke noget mere. Stille! Det skal tages seriøst, det her! Jeg forstår altså simpelthen ikke, hvorfor Ane bliver så sur. Jeg tror altså, det er en selv, der har spist den. Ane, nu synes jeg, at ja, du reagerer voldsomt af den kemiske reaktion mellem sodium og vand. Morten, kan du så huske, du lavede? Godmorgen.
læringsmålene for i dag. Det her, det her og det her. Nå, jeg synes, jeg ser lidt død ud. Vi har vist lige brug for at peppe stemningen lidt op. Hvordan lyder det, når grundstof 35 kører bil? Brum, brum. Så her der kan vi så se, hvordan atomerne ligger sig. Og så inde i midten, der, hvor atomkernen befinder sig. På den måde kan vi så finde ud af, hvordan vi skal skrive det op. Morten, vil du lige hjælpe mig med noget? Vi er ikke helt sikre på, hvad det er, vi skal komme i blandingen, inden vi tænder på bønselbrænderen. Ja. Jamen, det er jo... Det er jo et strålende spørgsmål. Nej, jeg har selvfølgelig ikke regnet med, at du ville gøre sådan noget, Morten. Nej. Here you go, Maloney. Thank you, Christopher. Nå, Malene, du virker lidt nervøs. Må vi høre din historie? Well... Sorry, class. Hello. Have you done your 100 grammar tips, your outlines, and the book review I haven't told you about yet? Okay, well, then you can just read in your books for 15 minutes. No, Asger, you cannot do that now. You have to be reading English. Sorry, Christopher. Yes. Why did Mushroom always get invited to the parties? Because it was a fun guy. It was a joke. See you. Remember to do all your grammar tips. Bye. Fair nok, Malene. Er ikke blevet meget stille herinde? Jo. Mm-hmm. Jo. Joe, hvad lavede du? Hvor er Joe henne? Joe, hvad lavede du i går? Hej, søde musebørn. Johan, jeg skal sige, at jeg har sendt de 5 powerpoints om det moderne gennembrud, og de 25 dokumenter, som eleverne kan bruge til eksamen til dig. Eva, hun må simpelthen have flere timer i døgnet end mig. Nå, nok om Asger. Ny blus. Nå, klasse, jeg bliver desværre nødt til at gå nu, da Holger han er blevet syg. Åh, i det mindste slipper jeg for de møgirriterende 7. klasser. Nå, hej. Ja, men Ane, hvad lavede du selv? Altså, jeg underviste 9. klasse i matematik. Er det ikke rigtigt, Johanne? Jo. Hej, venner. Vil I godt være søde at putte jeres telefoner op i telefonskabet? Telefonerne er på skabet. Venner! I går i 9. klasse nu. I skal til at tage sammen, ikke? Kan du forklare, hvordan man gør det her? Ja. Prøv at høre, er der andre ligesom Clara, som ikke kan finde ud af at lave ligninger med potens i decimaltal og brøker, fordi så kan de lige få hjælp som Clara her på tavlen sammen med mig og Clara. Okay? Jeg er ikke sur, men det her var altså noget, jeg skulle kunne i 7. klasse. Altså dengang jeg var på barsel.
Og på barsel, se lige den her mega nice bæredygtige stol, jeg har købt til Alfred. Og hvor meget den så kostede? Det kostede sådan alligevel 15.000, men det er jo slet ikke lige så meget som min elskede MacBook. Hvorfor gider hun at bruge så mange penge på sådan en lortestol? Den er sgu da. Den er sgu grim. Fucking grim. Dorf, dit fuck up! Læg med bilen væk! Nå, drenge, er nogen af jer, der skal spille kamp i weekenden? Altså, jeg var på Mallorca her i vinterferien. 25 grader hver dag modsat. Altså, det her lortevejr herude, altså, bare her i vinterferien. Piger, husk at bruge tiden fornuftigt, ikke også? 9. klasse. Har I forresten set de nyeste billeder af Beckham? Han var til den arrangement i weekenden. Altså, han ser lige så godt ud, som han gjorde i 90'erne. Godt, husk, du har forladet de 15 timers quickmat den her uge, ikke også? Det står inde på ugeplanen. Se, det var ikke mig. Ja, okay. Hvad med chefen personligt, så? Nej, Nicolai er altid til møde. Ja, det er rigtigt. Så finder vi vel aldrig ud af det. Nej.